Skal vi have noget til fancy? Jeg siger, prøv at høre, jeg siger, I må ikke gøre, man siger 1, 2, 3, og så nu, ikke også med en måde. 1, 2, 3. Kør! Okay. Gå så, Silja. Jeg svært, du er dårlig, Silja. Hvor du ulækker, Philip. Skal vi tempo på, hvis vi skal nå det? Vi skal slå Philip for sidste år. Kom nu, Charlie. Kom så. Ej, hvor er I dårlige. Det er fucking dårligt, mand. Kom nu, jeg. Jeg sidder bare og nyder det. William, du er hurtig. Jeg vil også bare nødt til at stå mig. Vi er oppe på 40 sekunder. I har selv. Kom så, Philip. Ned med dem. Kom nu, Charlie. Kom nu, Charlie. Du er bagud, mand. Kom så, William. 1 minut tilbage, mand. Kom så, William. Kom nu, Charlie. Skynd jer. William, du fører. Skynd dig, William. Kom, William. William, du fører. Kom nu, Nikolaj. Nikolaj, du kan slå den. Nikolaj, Nikolaj, jeg skulle der næsten. Kom så, Nikolaj. Ja, 30 sekunder tilbage. Kom nu. Kom nu ind i munden med Mads og William. Og de skal være helt ude af munden. Der må ikke være noget ind i munden bagefter. Det skal være ude. Fuck, I er dårlige. 1 minut og 20. I har kun 20 sekunder. Nej, hvem er driller ham? Kom nu, piger. Kom nu. Kom så, Nikolaj. Kom nu, William. Du skal også være klar. Ej, okay. Ja, min mor kan Nikolaj nu. 10 sekunder tilbage nu. Kom nu, William. William, put det begge to i munden. William, put det begge to i munden. William, kom nu. Kom nu, William. Spis, William. William er færdig. Ja, tiden er gået desværre. Du er godt sagt. Det er gået for 10 sekunder. Så må man godt tage en fodbold. Hey!